Velkommen til Zulu Kultur Tur Retur. Vi er i dag i det midtfynske, og det er intet ringere end Egeskov Slot. Vi er henne for at se på et af Danmarks bedst bevarede slotte. Og med mig har jeg Birte Rimor, naturvejleder. Og Birte, jeg ved, du har et helt særligt forhold til Egeskov Slot. Og hvad er det? Jeg er kammerherren. Skal vi nu også tro på det, Birte, eller er det endnu en af dine små juleleje? Nej, jeg kan vise dig rundt herinde. Jamen det tror jeg da, både jeg og seerne vil sige ja tak til. Jamen skal vi så ikke se på sagerne og komme ind og... Nej, det er ikke skældet bødreng. Det er ikke for fremme eller en vej. Birte, vil du så ikke lede os på vej hen, hvor vi skal? Kom on, vis vej. Egeskov er jo faktisk en af Europas bedst bevarede vandborg. Det er tilbage fra 1554. Ja, det er faktisk rigtigt. Hvor skal vi hen nu? Vi skal op i jagtstue. Ja, det lyder spændende. Jeg er ikke sikker på, at Birte er helt på toppen i dag. Er du okay? Ja, det er tip-top. Hvad er det, vi har herovre? Det er en løs skud. Af dig, siger du? Ja. Birte, jeg må sige, at jeg synes, det lyder lidt utroværdigt. Det er uinteressant. Uinteressant, hvad du synes. Ja. Du er både tyk, skaller og uinteressant. Din fucking bydreng. Du kan blive hjemme eller komme op og hænge. Ja. Velkommen til Ridesal. Hvem er det, der hænger her? Det er bare ved nogle folk, der ved at belønne mig. For eksempel ham her. Hvem er det? Manden dametøj. Vi har aldrig vidst, hvem du var. Det tager vi sig af. Og hvad har vi her, Birte? Power Rangers! En sort Power Ranger, der var på mig en stormfuld nat. Det lyder jo... Hvor jeg blev nødt til at kaste mig ned ad trapper for at komme af med rovn. Det er... Ja, jeg må med skam meddele, at Birte desværre er blevet væk. Men personalet har informeret mig om, at hun sidst blev set gå ind i labyrinten her. Birte! Glemmer! Tror måske hun... Nej! Du kan fandme godt glemmer! Ja, ser ud som der er sket noget, Birte. Birte, er du okay? Jeg skulle lige hvile mig lidt. Men hele Egeskov har været i alarmberedskab. Vi ikke kunne finde dig, Birte. Jeg tror også, vi må sige tak for nu til Zulu Kultur Tur Retur med Birte Rigemor. Hun er slået ud oven på dagens mange oplevelser her på Egeskov Slot, og ja, jeg er også selv lidt mat i sukkerholderen, så tak for denne gang.